Ja, og vi vil lige gå igennem del nummer 2 af den her øvelse, der går ud på, at vi lige pludselig bliver udsat for lastændring og skal starte et generator setup. Og vi er i maneuvering condition, fordi at den er meget oplagt til den her opgave, fordi som vi kan se herovre, der har vi gang i 3 dieselgeneratorer, og har så mulighed for at sætte gang i den 4. Så det vil vi prøve. Så vi vil starte med at lave en lastændring ved at give den noget fuld gas i vores bridge control panel. Så hvis vi kører den op, og nu får vi nok en masse alarmer, når vi kører den op på 100%, men vi er også bare interesseret i at skulle koble en generator ind. Det er det, vi vil fokusere på. Så kan vi se, at når vi kører op i last, så begynder vores dieselgenerator at yde noget mere. Og det kan de også til et vist punkt. Og så på et tidspunkt vil vi så få en anmodning om, at vi skal have startet endnu en dieselgenerator op. Og det bliver jo så dieselgenerator nummer 4. Og som man kan se, står den i auto. Så det vil den egentlig gøre af sig selv. Den vil gå ind. Den vil først starte dieselgeneratoren op. Så vil den køre op i hastighed, så den matcher de andre dieselgeneratorer. Og dernæst vil den så ved hjælp af synkronoskop spore sig ind på den rigtige frekvens, før at den bliver koblet på vores bus, vores netsystem heroppe. Men det vil den bare gøre helt af sig selv. Så kom der en anmodning om, at generator start stop. Og det vil den jo så bare, det er fint. Den står i auto. Så burde den gerne starte op. Så kan man se, at den kører op i omdrejninger. Og vi kan lige på sidesporet her kigge på synkronoskopet her for dieselgenerator 4. At den skal selvfølgelig matche nettets frekvens, før at den kobler ind. Og det gør den der, og så kobler den ind. Og det kan vi så se herover, at den er så koblet på nu. Så det er sådan, man kobler en ekstra dieselgenerator ind.